Jeg vågner op den 25. december i 2012. Jeg er bange. Jeg er chokeret. Jeg har ikke følelsen i benene. Jeg er lam. Det er jo lidt surrealistisk, at en knægt på 15 år lige pludselig ikke kan mærke eller gå på sine ben. Den scanning, der blev taget, den viser, at der er en diskusblop i 4. 5. ryghvirvel nederst i lænden. Det første, lægerne siger, det, at de spørger ind til, hvad jeg gerne vil være, hvor jeg så forklarer dem, at jeg gerne vil være kok. Og det første, de så siger, det er, at det er det dummeste valg, jeg kan lave efter den her skade her. Der føler jeg lidt tab. Man har mistet alt det, man har gået og drømt om og arbejdet på. Fra jeg vågner den 25. december, til jeg tilbage igen til et normalt liv, hvor jeg rejser mig fra kørestolen og begynder at gå ud i verden, der går der 5 måneder. Efter det, at jeg har truffet valget om, at nu er det ikke kok, jeg skulle være, men skulle finde noget andet, så tog jeg en tur i 10. klasse og tog så videre på handelsskolen efterfølgende. Handel, køb og salg, det var lige mig. Så der valgte jeg så at begynde stille og roligt at køre mine egne mindre webshops. Og i dag driver jeg firmaet Geeked. Min drive i dag, det går jo på, at jeg aldrig skal tilbage i det, jeg har været i før. Jeg skal ikke være afhængig af andre. Jeg skal ikke være afhængig af det offentlige system eller andet. Jeg går ligesom efter at blive økonomisk uafhængig, så jeg kan klare mig selv. Jeg sætter altid barrieren langt højere, end jeg ved, jeg selv kan nå. Men så er jeg sikker på, at jeg yder altid det bedste, hver dag jeg går på arbejde.